Jan Bild fra Marine Arkæologisk Forskningscenter står for udgravningen af den her gamle skude fra 1500-tallet. Og Jan, et skib af den her størrelse, sig mig, hvordan havner det i grunden her? Det havner her nok først og fremmest, fordi at det er blevet brugt her. Og en dag så er det altså gået galt under broen, og man har fået ødelagt sit skib og har ikke formået at bjerge det igen. Og derfor så ligger det til os i dag. Men år 1500, og så ser man, hvor flot det i grunden er bearbejdet og lavet skibet her. Men hvis du skulle prøve at forklare sådan lidt kort, hvordan skibet er opbygget? Ja, skibet er jo opbygget med en skal af klinklagte planker, det vil sige planker, som overlapper hinanden en lille smule, og som er samlet med jernnagler. Og så inden i skibet, der sidder så nogle kraftige tværskibsafstivninger, nogle spant, som holder den her skal i form. Og det er faktisk en byggemåde, som er helt karakteristisk for den nordiske skibstype fra allerede langt tidligere end vikingetiden og helt op til senmiddelalderen. Men den her form for skib, vi ser her, hvor udbredt har den været? Den har sikkert været meget udbredt. Vi har ikke så mange fund fra senmiddelalderen af skib overhovedet, som kan fortælle os om det. Men den her småskibsfart, den har jo levet videre op i næsten op i moderne tid. Og de fund, vi har op gennem middelalderen, peger også på, at skudefarten har været nok så væsentlig hele tiden. Men hvis du vil prøve at vise os en gang, hvordan skibet er sammensat. For det kan se, der er jo trænavler, og der er jo også noget, nogle jernnavler i. Det er jo, at vi lige kunne prøve at gå ned og kigge på, hvor de har siddet, det forskellige. Ja, her har vi en af trænavlerne, som har været brugt til at holde spandet fast. Men det er jo faktisk den sekundære konstruktion. Det første, man gør, når man bygger skibet, det er, at man samler skallen af bordplanker, og det gør man med jernnagler, som vi kan se et aftryk af her. Altså stilken på navlen er kommet op her, og så har man sat en firkantet plade på og smedet enden af navlen ud over pladen, så det har presset sammen, præcis ligesom når man strammer møtrikken på en bold. Navlen, har de været runde eller firkantede? Altså det er firkantede navler, vi har, og det er det er sådan set et sjovt lille udtryk for den økonomiske tankegang, som slår igennem i middelalderen. Fordi at går vi tilbage til vikingetid, så ser vi, at man har gjort sig umage med at smede de her navler runde i stilken. Formodentlig for at gøre det hele lidt tættere og lidt finere. Men det har man altså ikke ville bekoste i middelalderen. Og det træ, der er anvendt her til trænavlerne, hvad er det for noget? Ja, det er enebær, som er brugt i trænavlerne. Det er ellers noget, som vi ofte ser i svensk skibsbygning, i hvert fald i senere tid. Men der kan jo være mange årsager til, at man har brugt det, men enebær er et fantastisk stærkt, en stærk slags træ, og den er også nem at snitte i, så man kan altså nemt lave de navler, man skal bruge. Og det vi ser navlen sidde i, det er en bundstok. Det vil sige, det er sådan et stykke tømmer, som man har lagt ind på tværs i skibet. Når man har bygget skallen op, så har man lagt bundstokkene i, og så holder de form på det hele. Og det er egetræ, og plankerne her, det er også ege? Ja, både bundstokkene og plankerne er lavet af egetræ. Der kan vi se, at i plankerne, der ser vi i overfladen nogle skrå striber, som stammer fra saven, når plankerne er blevet lavet. Og der står vi igen med et træk, som er lidt nyt for os måske, fordi at de fleste af de skibsfund, vi har fra middelalderen, er ældre, og der er plankerne lavet ved, at man kløver dem ud af meget store egetræer. Men her der står vi altså med planker, som er blevet mindre træer. Det er en ændring i byggemåde, som optræder som sker ved starten af 1400-tallet, og som vi altså ser har slået helt igennem i det her fartøj. Altså det, at man kan save tømmer, det siger du, det stammer fra omkring 1400-tallet? Ja, vi ved, at lige omkring 1400 bliver der stadigvæk bygget skibe, som er lavet
med kløvet bord. Men med det her vrag, der står vi altså lidt senere med et helt stort materiale, hvor man kun har brugt saven. Men når man kigger på selve skibet her, så virker det jo meget fladt i bunden. Det er sikkert med velberådet hu, at det er blevet bygget meget fladt, fordi vi er jo også i et område, hvor at kysterne er meget flade. Skulle man transportere noget ind til Rødby eller rundt i Rødby Fjord, så var der ikke store vanddybder at sejle på. Og det ser ud til at være karakteristisk for de skibsfund, vi har nede for området, at de faktisk er bygget vældig flade. De har også et andet fælles træk, nemlig en meget kraftig forstævnskonstruktion. Det er forstævnen, vi har heroppe bag ved mig. Og den her kraftige forstævnskonstruktion med et stort, svært hul, som man kunne fastgøre en trods i til at trække skibet med, det er også et træk, som vi kender på skibene hernede. Og den må have gået med sejl også. Hvad har den gået med af form for sejl? Den har haft et stort firkantet sejl, et råsejl, som har siddet på en enkel mast omtrent midt i skibet. Vi kan nede i bundstokkene her midt i skibet se, at der er nogle udtag, hvor at kølsvinet har ligget, og så har den her ene mast stået der. Og det har været et stort sejl. Vi har selvfølgelig ikke fundet noget af sejlet, men vi kan se på den form, skibet har, at det har været i stand til at bære et vældig stort sejl. Det har været meget stift skib, som var svært at få til at krænge. Hvor høj vil du tro, masten har været her? Mon ikke, vi skal gætte på, at den har været en 11 meter eller noget i den retning. Altså lidt mindre, end skibet er langt. Hvor stor besætning har der været på sådan et skib her? Der behøver ikke at have været nogen stor besætning. Tre mand ville sagtens kunne sejle et skib af den her karakter. Har I ved den her udgravning kunnet spore, hvad skibet har sejlet med? Lidt svært at svare på nu. Vi har fundet nogle klumper af noget, som ligner dyregødning. Og det er da også nærliggende at tro, at det har sejlet med levende kreaturer, fordi at vi ved, at det var en meget væsentlig eksportvare fra Lolland Falster i senmiddelalderen, og vi ved også, at Rødby var den dominerende udførselshavn for netop levende kreaturer. Men der har jo også kommet noget fra Tyskland med heroppe. Har I nogen anelse om, hvad man har haft med den anden vej? Ikke noget, som vi har fundet i skibet her, men der er jo nogle varer, som man kan pege på, er helt karakteristiske i den handel, og det er selvfølgelig dels salt, dels alle mulige former for mere eller mindre industrielt fremstillede produkter, altså metalvarer og keramik og først og fremmest måske klæde, som jo var vældig væsentligt. Men kan man finde flere af den her slags varer her i området, tror du? Vi ved, at der ligger stadigvæk resterne af nogle få kilometer herfra op ved Tjørnbjerg. Det blev nemlig undersøgt allerede i 37 og blev tildækket igen. Men der er risiko for, at det er gået til siden da. Der sker jo nogle vældige forandringer i sådan et fjordområde, når det bliver inddæmmet, og det er jo sjældent oldsagerne til gode. Det går ofte den anden vej. Hvad skal der ske med det her skib nu? Nu sker der det, at vi tager skibet op, og så det betyder, at vi skiller det ad i alle dets enkeltdele, og så bliver det taget op til Roskilde, hvor vi tegner hver eneste del af skibet i fuld størrelse, og derefter så emballerer vi det, sådan at det kan bevares, uden at vi går ind med egentlig konservering af det. Og så må det ligge på magasin indtil, at der eventuelt er nogen, der er interesseret i at udstille det. Ja, og med det slutter vi herfra, og så håber, at de entreprenører, der måtte grave i området, de er opmærksomme på, hvis de støder på et eller andet stykke tømmer, så må de stoppe gravemaskinen. De må gerne stoppe lidt tidligere, end vi så det her. Ja, fordi det, man kan se, det er jo derhenne, gravemaskinen har gået igennem. Det er gravemaskinen, der har været i sving der. Ja. Og det er jo selvfølgelig ærgerligt. Det er jo lidt synd for en god udstillingsgenstand, og at den har fået den behandling. Men det forhindrer os heldigvis ikke i at finde ud af, hvordan skibet har set ud og hvordan det har fungeret. Ja, jeg siger mange tak. Ja, selv tak.
en rekonstruktion, så har det jo en historie i sig selv, og det har en arkeologisk historie også. Det fund, som har dannet udgangspunkt for skibet, som står foran os, det blev gjort i Bredfjed, Rødby Fjord, i 1967, da man var ved at anlægge et nyt sommerhusområde derude. Fundet blev kigget på af sagkyndige, og man kunne straks se, at her der var der tale om noget, som vi ikke var vant til at se. Der var nemlig tale om et skib, som var bygget i den klinkbyggede tradition, som vi kender fra det nordiske område, fra vikingetid op gennem middelalder. Men det var lavet anderledes, fordi at det dengang var bygget ved hjælp af sav, ellers så brugte man normalt økser og kiler til at fremstille de planker med, som er skibets hovedbestanddel. Det var altså et spændende skibsfund allerede dengang i 67. Men pengene var små. Der var faktisk så lidt penge, så det ikke engang var muligt at få lavet en C14-datering af fundet. Og derfor blev det blot dækket til. Man havde kun lige kigget på stævnene og fik lov til at ligge i fred og ro. Det vil sige indtil 1993, hvor at fundet pludselig igen blev meget interessant efter udgravningen af Gedesbyskibet i 1990 på Sydfalster, fordi at vi i det gamle dokumentationsmateriale her fra skibet kunne se, at her havde vi et af nøjagtigt samme type, men nødvendigvis meget yngre. Det måtte vi se på. Vi udgravede det i 1993, og i de efterfølgende år blev der gennemført en meget nøjagtig dokumentation af hele fundet. Hver eneste stykke blev tegnet i en til en, og på grundlag af det materiale var det muligt at rekonstruere skrogform og indretning af fartøjet. Det var et arbejde, som gav os mange meget spændende opdagelser. Det viste sig, at skibet var repræsentant for en helt ny teknik, byggeteknik, som vi ikke tidligere havde været konfronteret med i det arkeologiske materiale. Man kunne se, at der var taget et væsentligt skridt i retning af professionaliseringen af skibsbyggeriet fra Gedesbyskibet, bygget omkring 1300, til Bredfjedskibet, bygget, ja, hvornår. Det fandt vi også ud af. Vi lavede dendrokronologiske analyser, og det viste sig, at Bredfjedskibet var bygget lige omkring år 1600. Nok ikke på Fejø, måske heller ikke på Lolland, men måske snarere i hertugdømmen Slesvig, altså på den anden side af det vand, som så mange skibe fra Rødby Fjord har besejlet. Hvad har sådan et skib lavet? Vi kan måske prøve at lægge lidt tilbage de skriftlige kilder, gå tilbage sådan 393 år tilbage i tiden, stille os ved siden af enkedronning Sofies skrivepult på Nykøbing Slot den 7. maj i morgen sådan set, og se hvad hun fester på papiret der. Der giver hun nemlig en instruks til sin lensmand på Hedsted Kloster, at han skal sørge for at bringe 24 stude til Rødby, og der aftale med tolleren, hvordan de skal udskibes til Heilighafen og befragtes videre til Kiel. Hun giver meget udførlige instrukser, og hun siger blandt andet, at der skal være foder til de her stude, og man skal give foder med på skibet, så der både er til overfarten og også til, når man er kommet vel frem på den anden side, indtil man kan nå at få organiseret noget i Heilighafen. Og så giver hun en særlig instruks. Tolleren skal særskilt her vide, at han skal finde en god færge til denne her overfart. Hun bekymrer sig om sine studer, det er jo ikke mærkeligt. Se, nu kan det godt være, at tolleren, da han gik ud af sit hus efter at have fået den her instruks og kiggede ud over indsejlingen til Rødby Fjord, det var nemlig Bredfjed, det drejede sig om på det tidspunkt, og kiggede på de skib, som nu lå der omkring, at han så rent faktisk også kiggede på Bredfjedskibet. Altså et skib bygget lige omkring år 1600, specialiseret til sejladsen på de vanskelige sydøstdanske havne med deres sandbanker osv., og et, som I ved, har sejlet på netop Bredfjed på Rødby. Det kan meget vel være, at tolleren
har kigget på bredfiskskibet. Om han har valgt det eller ej, det ved vi ikke. Men vi kan i hvert fald sige i dag, at med alt det vi ved omkring skibet, den måde det er bygget på, så har det været et meget velbygget skib. Med et tilfælde af byggesjusk. Man havde nemlig ikke været tilstrækkelig omhyggelig med udvalg af materialer, og det kom i sidste ende til at koste originalskibet sit liv, fordi at det, da det på et tidspunkt stødte på grund på indsejling til Rødby Fjord, så knak nogle af plankerne i bunden, og så var det slut med det skib. Det kommer ikke til at ske med det her skib. Her der har vi haft meget dygtige bådbyggere til at bygge det, og vi har haft meget godt opsyn med det. Her er det ikke kun form og design, som er helt tip-top, det er også materialvalget. Så derfor vil jeg ønske for det her fartøj og for Middelaldercenteret, som skal sejle med det, at det vil få et langt og lykkeligt liv, og at det vil tjene sit formål godt. Jeg vil gerne her benytte lejligheden til at sige tak til de mange, som har været involveret i det her projekt. Jeg skal ikke nævne alle, men først og fremmest for et gode samarbejde med Middelaldercenteret. Det er utrolig vigtigt for os, at vi kan få lov til at se vores rekonstruktioner blive virkelig gjort, at vi kan komme ud og foretage sejladser med det. Det her skib er særligt spændende. Det har haft to master. Det er første gang, vi kan lave eksperimenter med den slags fartøjer. Det er også vigtigt for os at kunne vise over for offentligheden, hvad det egentlig er, vi producerer. Vi har en stærk skibsarkeologisk tradition i Danmark, men den kan kun overleve, når vi kan vise resultater, sådan som bredfiskskibet her er. Jeg vil også gerne sige en særlig tak til Christian Lemay, som har lagt liv og sjæl i det her projekt, faktisk lige fra udgravningen. Christian var nemlig med, som tegner på den udgravning, og har siden også arbejdet med rekonstruktion, og også med udfærdigelsen af materiale, som bådbyggerne har haft til at bygge det skib for. En særlig tak også til bådbyggerne, som har stået for værket. Det er et flot resultat, der er kommet ud af det, og det er et, som vi med stor sindsro kan lade glide i vandet. Jeg vil godt måske lige her sige, at når I kommer ombord eller kigger ned i det, og synes, at det var da måske ikke så pænt lavet, man kan jo se øksehug og savspor og ting og sager over det hele, jamen så er det faktisk et udtryk for, at det her er en nøjagtig kopi. Den er lavet på den rigtige måde, den ser ud, ligesom originalen gjorde. Og så vil jeg gerne takke Ølarvet for at foranstalte den her pragtfulde begivenhed. En søsætning skal være en fest, og det her det er en fest. Tak skal I have. Og afprøver det sejle egenskaber. Middelaldercenteret tager fortiden og forfædrene så alvorligt, at de ikke bare viser, hvad de skabte, men prøver at gøre det samme. Projektet er altså i disse ords eneste betydninger levende og levet historie på jeres ord. Sofie overtog Lolland Falster til enkeforsørgelse i 1588. Hun var en myndig kvinde, men også et foregangsmenneske, der bidrog til udviklingen af øernes landbrug. Og mange siger, at den dag var Sofie der årsag til, at Lolland og også Falster er så rige i forhold til landbruget. Mandskab mange gode oplevelser. Jeg håber også, at du sammen med mandskabet sejler ny viden om historien hjem til os i dag. Du skal bidrage til at fragte fortiden med ind i nutiden og i fremtiden. Du skal minde os om... Det er jo godt, det er jo andet værd. Tak til alle
Ja, das ist ja.